Mads Konrad, DM i weekenden. Hvad forventer dig, Jonas Rasmussen, I skal ind og levere? Jamen, vi glæder os til at komme til at spille. Det synes jeg er lidt lang tid siden, vi har spillet. Så vi skal forhåbentlig ind og spille noget god badminton og komme i finalen. Det er i hvert fald vores mål, og så derfra så er vi jo underdogs mod Mathias og Carsten. Men dem tror vi på, at vi godt kan drille. Ja, sidste år der tog I jo ikke just underdog-positionen, i hvert fald I var favoritter til at tage DM-guldet og gjorde det også. Hvad kan I bruge det til i forhold til det års turné? Jo, men selvfølgelig betyder det noget, at vi har vundet det før, kan man sige. Det var rigtig fedt at vinde sidste år, selvom det ikke er nogen, der ikke er nogen rangliste point på den måde til verdensrangliste og så videre, så er det sjovt at spille på hjemmebane. Nu er det også over i København, så vi behøver ikke køre så langt, at vi kan sove hjemme hos egen seng. Så det bliver en hyggelig turnering, men når man først står der, så vil man gerne gøre det godt. Nu ved jeg, at vi har formentlig Anders Rasmussen og Kim Astrup i en semifinale, og det bliver også sjovt at kunne møde dem, et up-and-coming par. Så jeg glæder mig til det. Før vi startede det interview, der siger du, at OL det er måske ikke lige jeres hovedfokus lige nu. Hvad kan I så bruge DM-turneringen til sådan i forhold til jeres længere sigtede planer? Jo, men altså, der kommer jo et All-England om en lille måneds tid, og inden da, der er der faktisk en turnering, German Open, som vi også skal spille, og efterfølgende Schweiz. Så vi har 3 uger i træk, hvor vi kommer til at spille turnering. Så det er sådan vores hovedfokus, der ligger der. Der vil vi gerne over at gøre det rigtig, rigtig godt. Jonas har vundet over før, så det kunne være rigtig fedt at komme langt. Plus der er også et EM for hold lige efter DM. Et EM, som jeg, det har jeg aldrig været med til før. Jeg er stadigvæk ung, så det glæder jeg mig også til. Hvor nogle af de mere rutinerede, de måske synes, det er lidt mere en walk in the park. Så DM, det er bare det første skridt på vejen for dig, Jonas, her de kommende uger her? Ja, det er det. Men altså, som sagt, så vil vi rigtig, rigtig gerne gentage succesen fra sidste år. Og det er altid pisse sjovt at spille godt i Danmark, fordi der er mange folk, der kigger med og så videre. Så vi går efter at gøre det rigtig godt. Så guld her og guld til All England, så har det været en god måned? Ja, så er det, men mindre kan du også godt gøre det.